Vi skal her bevise sætningen omkring, at hvis jeg kender to punkter, som står heroppe, jeg kender x1 og den tilhørende y1-værdi, det andet punkt, det hedder x2, y2. Ud fra det kan jeg så beregne, hvis det er en lineær funktion selvfølgelig, beregne mit a ved at sige y2 minus y1 divideret med x2 minus x1, som står her. Og efterfølgende kan jeg så beregne b, som b er lige med y1 minus ax1, som står her. Det vil jeg nu prøve at vise, hvordan man beviser ud fra det her, eller forklare beviset. Beviset kan jo se tallene, eller bogstaverne kan I se. Vi kender altså de to punkter her, x1, y1, som står her, punkt 1, og punkt 2 har værdierne, eller koordinatsættet x2, y2. Vi ved, at forskriften for en ret linje, eller den lineære funktion, den hedder y er lige ax plus b. Det, der sker hernede, det er, at jeg siger, at det første punkt her, jamen det havde jo y-koordinaten y1, men tilhørende x-koordinat x1. Så hvis jeg sætter den ind i den forskriften for en ret linje her, så kommer det til at hedde y1 er lige a gange x1 plus b. Tilsvarende gør jeg herover med det andet punkt, skriver jeg bare y2 er lige ax2 plus b. Det er sådan ikke noget uløst i. Næste linje her. Det første jeg gør herover, det er, at jeg isolerer b. Jeg sætter altså b til at stå alene på højre side her. Det gør jeg ved at trække ax1 fra på begge sider, så det kommer til at hedde y1 minus ax1 er lige b. Jeg ved, at det b der, og det b, der står herover, er det samme b, er det samme konstant, jeg snakker om. Derfor kan jeg gøre det, at jeg siger, at i stedet for at skrive b herover i y2-ligningen, så erstatter jeg det b med det, jeg også ved b er, nemlig y1 minus ax1. Det kan I se herover. Her står det jo b, men det er så erstattet med det her, jeg ved herover, y1 minus ax1, som jo kommer herfra. Næste punkt i den her udledning, det er sådan set bare at sige, nu vil jeg gerne i næste linje her samle y-værdierne på venstre siden og x-værdierne på højre siden. Så jeg trækker simpelthen bare y1 fra på begge sider. Det vil sige, at for den der over på den anden side, så får jeg y2 minus y1 er lige ax2 minus ax1. Så går vi ved den linje her. Det jeg eneste bare har gjort, det er at kigget på den her, så har jeg sagt, hvad er til fælles med de to punkter her? Det er jo a. Begge led her indeholder et a, så jeg kan sætte et a uden for parentesen. Og det bliver så til, som vi ser hernede, y2 minus y1, så der ikke sket en skid med venstre siden. Til gengæld, så har jeg sat a ud for parentes her, så der står a gange x2 minus x1. Hvis de prøver at gange 1, så vil de også få nøjagtigt det her udtryk her. Jeg vil gerne have isoleret a. Jamen, da der står gange imellem her, a gange den her parentes, så kan jeg bare dividere med det her udtryk her. Så der kommer til at stå, at y2 minus y1 divideret med x2 minus x1 er lige a. Men det var jo også lige nøjagtigt det, jeg sagde, hvis vi ruller lidt op igen. Det står her, at a er jo det her, men det er også det, jeg har bevist, at det er a. Så nu har jeg altså bevist, at a kan udregnes på den måde her. B-ledet, det har jeg allerede her. Der står jo y1 minus ax1 er lige b. Det er også det, jeg påstod heroppe, at jeg kan beregne b på den måde her. Så nu er den sætning bevist, at jeg kan, altså hvis jeg kender to punkter, bruge fremgangsmåden, som står heroppe. Det er sådan set bare det her bevis.